Hej, goddag. Jeg har fået et nyt hus. Synes ikke, det er ret flot? Jo. Og jeg har en medboer, som faktisk er syg i dag. Han hedder Harald. Måske senere kan det være, han kommer op af sengen. Ja, men Harald, han er min rigtig gode ven. Og ham og mig, vi er faktisk ret gode venner. Så hej, Harald. Det ser så mærkeligt ud. Hej, Slap af. Hvad er det her? Ja, og så har jeg også begyndt været til sådan en mærkelig ting, ikke? Det der, det synes jeg lige, vi skal have helt købt med igen. Jeg havde sådan en ting i lommen, og jeg aner ikke, hvad det er. Så. Og jeg har prøvet ned der nu. Vi har brug for det. Ja. Kan du lægge det der ude i køkkenet igen? Ja. Kan du lægge? Hold afstand. Hvor sagde du, jeg skal lægge den her? Derude. Der.